Hvor skal vi hen, drenge? Hvor skal vi hen? Det er spørg mig. Hvad er dine forventninger til i dag? Det bliver en fed dag. Det bliver en så fed dag. Fordi Klinge, han er blevet student. Og vi får 3 point. Og vi skal på Daisy. Og det er... Der... Klokken er bare kun 12, og der er så pisse fed stemning. Og det er så fedt. Ja. Kan det gå igen? Det er det. Ja, det er for forfærdeligt. Vi kan igen. It's like, I don't care about nothing. Roll another blunt. Altså, jeg går direkte i fødsel, så kan være en plads Fernamenta. Har du prøvet Ferne og så lige tjernet lige? Nej. Du kan forestille dig godt med lidt brugs. Ja, den er rigtig godt. Ja. Semester, and I know why, yeah, cause I got high, because I got high, because I got high. Go to the next, go to the next, go to the next. I was gonna go to work, but then I got high. I just got a status, and I got high. I got high. Altså, kan vi få bud på dagens resultat? 4-2. Yes, og hvem scorer? Det gør jeg. Ja. Ej, det gør Jens. Nej. Nej, Narkonel og Bøssebak. Jeg tror, Niels, så han laver en hat-trick. Mathisen og laver 2 på hovedet. Jeg tror, der er meget uenig, men okay. Jeg tror, Niels, han laver en hat-trick i dag på hovedstedet. Og det er kun hovedstedsmål. Og så Mikkel Pindberg, Lort, han laver en mål. Nej, det er Bimsebræk, ja. Han laver... Med Bimsebræk, ja. Han laver en mål. Ja, han laver selvmål i dag. Ja, en selvmål i dag. En selvmål. Yes, vi er stættet ned fra, drenge. Jeg får min ord. Jeg når lige der. Oh. Status. Patrick vælter ind i skiltet. Because I got high, la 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 da, da, da. I was gonna pay my car note until I got high. Say what? Ooh. I wasn't gonna gamble on the boat, yeah. But then I got high. La, la, now the tow truck's on the way. Hold til Mikkel! Hvor helvede har du dem fra? Har du... Cirka 2,5 minutter siden. Patrick rimelig flyvende. Ja. Så mus. Jeg er ikke enig om, at det er meget godt betalt. Måske givet ud, kan man også sige. Jo, for helvede.
And if I don't sell one cop, I det var endda Jim Limmer, dobbelt. Det var ikke lille, det var tungt. Siger du? Bagefter, så på et mål, så du skal sådan se det hele igennem, når det er. Den ende. Oi. Du næste! Mikker! Se Mik! Ja, ja, ja! Det viser sig fantastisk ud, og det er jo det ikke sådan her. Det er skønt, at vi fodbold. Det er som på stadion. Kom der, Senge! Vi var ved at skide bukserne, da vi sad ovenpå, fordi han kom og spurgte om billetter. Hvem skal betale? Ja, ja, ja. Ja, ja, men hvem kan betale? I ved, du ved Torsinge. Nå, I med to... Nå, I med to... Nå, men hvem betaler? Hvem betaler? Torsinge! Nå, okay. Der ligger den dårligt. Har du arbejdet sammen? God bold! Ballerik! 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 Skyd Vimse! Ballerik! Vimse! Kul Vimse, han står langt ude af... Tilbagelægning! Ja, kom Lego! Hvad er det? Det er koldt, man! Aunque no me importe, que duermas con él, porque sé que sueñas con poderme ver. Mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete pa' ver si te quedas o te vas. Si no, no me busques más. Si te vas, yo te voy. Si me das, yo te voy. Hvem har givet ham en pilsner? Hvem fanden har givet Patrick en pilsner? Er det bare sammen imod en? My heart at the door. I won't see you. Du må ikke komme af, så er der omslag. Jo, og hvad fanden kunne det hjælpe? Du begyndte sådan at sidde og prøve at få viskestykket til at suge det hele op. Sug! Det har du jo heller. Mega! Mega dab! Mega dab! Dab, Mega! Dab! Dab for helvede! Dab! God energi! Jo, Mega! Mega, lav nu en jubelscene! Patrick, jubel nu! Der! Lav nu noget fedt, Mega! Der! Mega, du kan ikke bare skrue sig godt, når du skal lade være med at dab. Ah, du er så meget for det. Sådan! Jeg tog det samme hver gang. Det var bare lort. Det var lort. Det var bare en isbæk med dig. Så er det jo dig. Så er det lige, Sjur.
Det er en røv. Det er fint, Bente. Au, for alle vil jeg brede op også. Dreng, er det seneste papir, hvem der skal have isspray på nosserne, eller hvad? Okay. Rammer du? Tabte du lige igen? Hvorfor vil jeg? Han græder allerede. Kom her. Kom her. Kom, men tag af med trussen. Tag af med trussen. Tag af med trussen. Skål! Er de gode? Har du som playlist? Ja, jeg har selv lavet den. Ja, jeg har selv lavet den. Har du en playlist med? Jeg har fundet den. Jeg har playmaker. Er der en sang på, hvor du tænker op? Den er jeg tænker så. Jeg har købt den. Lakrids i din mund. Afgøjs! Ah, men du har fødselsdag eller noget i den stil der? Jo, det er ikke nogen til at købe os. Vi skal have vores tasker. Det bliver ikke min vagt. Tasker derhen. Nå, nej! Du går hen til at købe havet, du kører fra Tuske ned til havnen. For at køre hjem igen. Jo, mand. There's only you in my life, the only thing that's right. My first love, you're every breath that I take. Hvordan går det, Lukas? Det går lort. Så uden bølger. Ja, helvede til. Så er du også med at fandt. Hvordan går det? Det går lort. Han er til bølgepomfritter. Lort!
Nej, for satan! Fremad, fremad, fremad. Eller aktione, aktione, aktione. Hvor er det fucking lort?